Jeg vil i den her video prøve at give nogle eksempler på, hvordan man kan arbejde med at gange, så man måske får en bedre forståelse af nogle af de ting, man gør, når man regner gangestykker. Jeg har et stykke her, der hedder 13 gange 27, og det kan umiddelbart være svært at vide, hvordan man lige skal gå i gang med det. Og der kan være alle mulige forskellige regler, man har lært forskellige steder. Men en god idé, det er at prøve at kigge på gangestykket som et rektangel, hvor rektanglets ene side er 13 højt, og den anden side den er 27 højt, eller 27 lang. Og det er det rektangel, jeg har bygget her nu. Og man kan sige, at regnestykket det handler så egentlig om at finde ud af, hvor mange tern er der herinde. Vi har 13 rækker, og der er 27 i hver. Det man skal tænke på, når man laver sådan en gangestykke, det er, at man kan gøre det lettere for sig selv ved at dele gangestykket op i mindre stykker. Og hvis vi gør det her, viser det på det rektangel, jeg har lavet hernede, så vil jeg vise jer en måde i hvert fald at gøre det på. Og når man deler det op, er det godt at tænke på, at det skal være let for en selv. Så jeg vil gerne dele det op i nogle stykker, der hedder noget med 10 for eksempel. Se, nu har jeg lavet en der på den ene led. Og for nogle er det nok bare delt op på den her måde her, så vil de allerede kunne regne stykket ved at finde ud af, hvor mange der var her, og hvor mange der var her. Men man kan faktisk gøre det endnu nemmere for sig selv ved at dele det endnu mere op. Det tager så også lidt længere tid, men til gengæld så er man også meget sikker på at få det rigtige resultat. Nu kan I se, nu har jeg delt det op i mit store rektangel, har jeg delt op i 6 små firkanter, 2 kvadrater, der er lige store, 2 rektangler, der er lige store, og så de her 2 rektangler herover. Og hvis jeg finder ud af, hvor meget hver af de her stykker de er, og lægger dem sammen, så kan jeg finde svaret på det samlede gangestykke. Og det er egentlig det gangestykker handler om. Del gangestykket op i mindre stykker, og læg de stykker sammen. Men lad os prøve at kigge på det. Hernede der har jeg et kvadrat, der er 10 på den ene led, og 10 på den anden led. Så det må i alt have et areal på 100. Og det skriver jeg lige her. Godt. Altid godt at tage noter undervejs, så man ikke glemmer, hvad man er i gang med. Det her kvadrat er magen til, så det må jeg egentlig også gå ud fra, at det også er 100. Så jeg laver lige en 100 til. Så har jeg 2 små rektangler. De er også ens. Og de er begge to 10 lange og 3 høje. 10 gange 3, det er 30. Så de er 30 hver. Og en til her. 30. Så mangler jeg de 2 sidste stykker. Det ene stykke her, det er 7 bredt og 10 højt. 7 på den ene led og 10 på den anden, det må være 70 i alt. Så det skriver jeg 9. Der. Og det sidste, det er 7 bredt og 3 højt. 7 gange 3, det er 21, så det må være 21 stort. Og nu er jeg faktisk færdig med at gange. Jeg skal ikke gange med i det her stykke her. Det eneste, der mangler nu, det er, at jeg lægger nogle tal sammen. Og det er faktisk nogle ret nemme tal at lægge sammen, for I kan se, at mange af dem de ender på 0. Og der plejer kun at være et enkelt, som ender på noget lidt skævt. Men lad os prøve at kigge på det og skrive det ind her, selve plusstykket. Først tager jeg de 2 kvadrater hernede og lægger sammen. 100 plus 100. Så tager jeg de 2 herop, de her 2 stykker her. 30 og 30 plus 30 plus 30. Så tager jeg mit stykke her, der er 70. Og mit stykke her, der er 21. Nu har jeg skrevet alle de forskellige dele af det store rektangel. Dem har jeg skrevet herind som et plusstykke. Så er det bare at lægge sammen. 100 plus 100, det giver 200. 30 plus 30, det giver 60. 60 plus 70, det giver 130. Så er vi oppe på 330. Og så mangler jeg at lægge 21 til. Det bliver 351. Så mit stykke bliver i alt 351.
Det er en sådan rimelig fiks måde eller sikker måde at regne gangestykker ud på, og man kan faktisk bruge den lige meget, hvor store de her rektangler er. Lige meget, hvor meget man hiver dem, gør dem større, så kan den her metode bruges. På et tidspunkt kan man også komme til, at man kan dele rektanglerne op på andre måder, og det vil jeg vise i den næste video. Men i starten så del op i alle tierne på den her måde her, så er det rimelig overskueligt.